Man skal se filmen A River Below, fordi det er en meget gribende og ekstremt vedkommende film om den lyserøde floddelfin fra Amazonas og de drabelige fangstmetoder, der truer dens eksistens. Det er altså fiskeri på nogle andre fisk, som i virkeligheden truer floddelfinen. Og så skal man se den, fordi man møder en ekstremt karismatisk naturildsjæl, der hedder Richard Rasmussen, som i virkeligheden er Brasiliens svar på Steve Irwin, salig Steve Irwin fra Australien, og hans kamp for at redde floddelfinen, hvor han ikke skyer at tage nogle meget utraditionelle metoder i brug. Så på den måde handler den egentlig også om mediers magt og rolle i naturbevarelsesdebatten. Det er en ganske særlig, virkelig god og stærk film, som man i den grad skal snyde sig selv for.